Hej, jeg hedder Therese Philipsen, og det her det er min nye bog, Den man elsker. Lige nu bor jeg i Florida sammen med min mand og mine to små piger, men oprindeligt er jeg fra Nordsjælland, hvor Den man elsker udspiller sig. Den man elsker udspiller sig i Espergærde i sensommeren. Det hele begynder med, at den 11-årige barnestjerne Cecilie Junge Larsen forsvinder på vej til skole. Cecilie er kendt i hele Danmark, fordi hun har vundet tv-showet Scenen er din. Og hun er, hvad man vil kalde, en mediedarling, og medierne kaster sig derfor også hurtigt over historien om, at hun er forsvundet. Ikke mindst fordi hendes forældre også bruger medierne til at i deres desperate forsøg på at få deres datter igen. De stiller op i alle tv-shows, talkshows, interviews, alt hvad de kan finde, i deres desperate forsøg på at appellere til befolkningen. Og hvem vil ikke gøre det samme, hvis ens datter var forsvundet? Men fordi det er en mediehistorie, og fordi at der er mistanke om, at en international bande kan stå bag kidnapningen, så tilkaldes der forstærkning fra NEC, det Nationale Efterforskningscenter, og en ny specialenhed, som netop er oprettet under det. Og de kobles sammen med den lokale efterforsker, Liv Moratti, som har været på sagen fra dag 1. Liv Moratti har den fordel, at hun er opvokset på samme gade som Cecilie Junge Larsen, nemlig på Strandvejen, på Gamle Strandvej i Espergærde. Og hun har derfor et ret indgående lokalkendskab til området, og det bliver en stor fordel i efterforskningen. Ikke mindst, da Cecilie bliver fundet et sted, som ingen havde forestillet sig. Inspirationen til Den man elsker er hentet fra den frygtelige historie om Madeleine McCann, der forsvandt på sin ferierejse sammen med sin familie i Portugal. Men min historie er selvfølgelig fri fantasi og har ikke noget med virkeligheden at gøre. Da jeg begyndte at planlægge historien, så ville jeg have, at Cecilie skulle have rige forældre, og derfor var Nordsjælland et naturligt valg. Og da jeg har boet i Espergærde som teenager, så faldt valget på Espergærde, og især på Espergærde Strandvej. Jeg har længe haft en idé om, at jeg ville lave et team af efterforskere, starte et helt nyt hold op. Og da jeg fik ideen til den her historie, så tænkte jeg, at nu var tiden moden til, at de skulle i aktion. Holdet består af 6 af landets bedste efterforskere, og de kommer med hver deres baggrund og hver deres historie. Og det er så min plan, at de skal ud i landet i de næste mange bøger og opklare drab. Oprindeligt er jeg journalist, og jeg har arbejdet flere år på TV2, på TV2 Nyhederne, på Station 2 og på TV2 Sporten, hvor jeg også var vært i et par år. Men jeg har altid haft lyst til at skrive, lige siden jeg var en lille pige og gik i skole. Og jeg skrev altid stile på over 20 sider til min dansklærers store begejstring. Og jeg kan også huske, at han, når han sagde ud i klassen, at nu havde vi dansk stil for, og alle eleverne begyndte at bue af ham, så kiggede han altid over på mig, og så sagde han, ja, I buer, men se på Therese, se julelysene i hendes øjne. Jeg elskede at skrive, og jeg elsker stadigvæk at skrive, og jeg elsker at finde på en god historie. Og da jeg stod med en fyreseddel i hånden fra TV2, jamen så vidste jeg, at det var nu, at drømmen skulle realiseres. Det var nu eller aldrig, nu måtte jeg se, om jeg kunne det her. Og halvandet år efter, så stod jeg med bogen i hånden og var meget stolt. Og at skrive krimier er heller ikke tilfældigt, fordi jeg har altid læst mange krimier, jeg elsker krimier, og jeg synes, krimien rummer alt. For mig er det mest den personlige historie og det gode plot. Jeg elsker et godt plot, der er umuligt at gætte. En almindelig arbejdsdag for mig begynder med, at jeg står op ved 6:30-7-tiden sammen med mine to små piger, og får dem i tøjet og får spist morgenmad og kører afsted til deres preschool, som det hedder herovre. Og så kører vi hjem igen, og så tager jeg lige en lille svømmetur herude i poolen på en lille halv time og får masser af gode, spændende idéer og lever mig ind i det univers, som jeg skal i gang med at skrive om. Og så sætter jeg mig til tasterne, og så arbejder jeg indtil jeg spiser frokost, og så fortsætter jeg igen efter det indtil ved 3:30, og så skal pigerne hentes igen, og så er den dag gået. Så det er en typisk almindelig arbejdsdag. Den man elsker begyndte for mig med plottet. Jeg fik en idé ind i hovedet, og så vidste jeg straks, hvad den skulle handle om. Og det er det, som interesserer mig. Hvem gør det, og hvorfor? Hvad er historien bag? Og hvad får mennesker så langt ud, at de er nødt til at begå et drab for at bevare deres hemmeligheder? Og så røber jeg ikke mere. Helping you out. Helping you.